Hej så. Hej. Hej. Jeg kom lige forbi med Lenes briller. Cool. Så det... Hvad er det, du ser ud? Du har sandaler på. Jamen, vi har jo Ayahuasca-seminar nu. Ej, hvor sjovt. Jeg har lige taget det. Må jeg lige kigge? Nej, jeg ved ikke. Altså, det tror jeg ikke, folk synes er så fedt, Frank. Jeg har indtaget det, vi har indtaget det, og vi er også begyndt at virke så småt her. Det er Frank, vil lige sige held og lykke til os, ikke, Frank? Hej så. Ja. Hej, Frank. Det er Aura. Hej, Aura. Thomas. Hej. Sofus. Hej. Ja. Vi lige startede, du godt nok var med nu. Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Jeg tror, det er for vildt for mig. Så skal du faktisk gå, ikke? Enten er man med, eller så er man ikke med. Det er helt rigtigt, Sofus. Vi er jo en fælles energi. Det er derfor, vi sidder sådan her, ikke? Hej, Frank. Hygger du? Ja, gud. I er også indtaget gift. Så tror jeg, at vi lukker, Frank. Ja, det går. Fordi jeg vil helst blive den zone, jeg er i nu, ikke? Ja, jeg tisser lige. Chris er derude. Okay. Det er godt. Vi ses, Frank. Er Chris derude nu, siger du? Ja. Sådan! Der er sgu ikke nogen, der er spændt i mavemuskler 24-7. Frank? Det sagde Kasper. Der er sgu ikke nogen, der... Hvad laver du? Er du okay? Nej. Hvad er du lavet, Frank? Sagde du ikke lige, at Chris var ude på toilet? Det er Chris. Er der flere Chris'er? Vores shaman hedder Chris. Og vores chauffør hedder Chris. Jamen altså, det er da også fuldstændig vanvittigt indviklet. Du siger jo, at Chris er derude, så Chris. Hvad laver I? Altså, det er... Det er forfærdelig ked af, altså. Hvad har du lavet? Hvorfor fanden kom... Hvorfor er du ikke derude, Chris? Hallo. Man prøver, han bløder ud af munden. Prøv her, Kasper, han skal afsted ham her, ikke også det her? Hvis vi kan ikke være alene derinde nu. Jo, prøv her, så bliver vi nødt til. Hold fast på fødderne, Frank. Nu skal du høre efter, hvad der bliver sagt. Og Chris, nu tager jeg og løfter dig. Ja, godt. Jeg troede, hun var indianer eller et eller andet. Godt, så løfter vi, og du løfter til med benene. Er shamanen fra Aalborg? Løft. Sådan der. Så det er på hospitalet, eller hvad? Vi kører på hospitalet. Chris kom på hospitalet. Frank har slået Chris i maven, så nu er vi... Uden vores shaman. Tak. Ja, jeg tænker, I måske kunne lave det en anden dag. Det er første gang, jeg har taget ayahuasca, okay? Jeg har brug for guidance her. Vi kan ikke lave det en anden dag, når vi har taget stoffet. Det er der regnet ud. Hvad fanden skal vi gøre? Altså, der er jo ikke noget som et spejlægger og brusbad. Hvad fanden tænker du? Jeg skal ikke tage et brusbad nu, kraftigt, men vi er på ayahuasca, Frank. Ja, jeg holder lidt dumt parkeret derude, så jeg vil lige... Vi snakkes lige ved, Kasper.